I aften der får vi besøg af storvildtjægeren Freddy. Freddy han fik interesse for jagt allerede da han var barn og var omkring i skovene i Randers. Det har bragt ham ud over alt i verden, hvor han har været på jagt med de indfødte. Han har blandt andet været på abejagt med de sidste majaer, og han har været på jagt på bjergsiderne i Laos med krigerne. Freddy han jager altså ikke kun dyr, han jager spænding. Velkommen til mit livs eventyr. Goddag, Freddy. Og velkommen til. Tak skal du have. Godt, du kunne komme i dit travle liv. Freddy, jeg skal lige vide, hvor meget fylder jagt i din hverdag nu? En del. Jeg tager til New Zealand hver år og jager 3-4 måneder ad gang, og der er det bare derudad, og så sniger Australien sig ind en gang imellem, ikke? Men det er basically det, jeg går på jagt. Jeg har endnu ikke haft glæden af at gå på jagt i Danmark. Det kommer nok en dag, når jeg ikke kan gå mere. Så. Det kommer nok en dag. Freddy, jeg har selv taget et jagttegn, og jeg ved, der er rigtig mange mennesker, der har et problem, eller har det svært med at forstå, hvad jeg går ud på. Hvad er det helt præcis, du laver? Altså, jeg er mest kun jaget invasive arter, og for at hjælpe naturen på vej, altså, som i New Zealand, der var kun fugle, og så 2 flagermusarter. Og så satte man hjortevildt ud og gemte sig og alt muligt, og det eksploderede jo, og det ødelagde fuldstændig naturen for de her fugle. Mange af fuglene i New Zealand, de kan jo ikke flyve. De går jo på jorden. Og kiwi og... Ja, kiwi, det er bare den, vi kender. Der er mange, mange verdens største papegøjer, den er omkring sådan her. Og den går også bare rundt på jorden. Den er meget, meget sjælden. Og der er visse fugle, der skal have nogle bestemte frø, før de begynder at parre sig sådan en gang. Græsvirker, kan vi kalde det. Og hvis pludselig hjorten spiser alt det der, jamen så yngler de fugle, ikke? Og så uddør de osv. Og så videre, og så videre. Og der er mange planter. Næsten alt, hvad der findes i New Zealand. Det findes kun i New Zealand, ikke udenfor. Så derfor så bliver du sat til at skal skyde de her hjorte? Ja, jeg bliver hyret, jeg bliver ansat af regeringen. Og så den vej, 6 måneder alene inde i skoven. Skyd alt, hvad du ser. Altså ikke fugle. Jeg er for øvrigt ikke fugle. Men vildsvin, kronvildt, sikkervildt, dovvildt, vilde gæder, vilde vildsvin. Skyd dem bare, skær halen af, så du beviser, at du passer dit job. Og så hjælper man naturen samtidig med at gå på jagt. Jeg skal lære at sige, min første tanke om, at jeg vil ind og hjælpe naturen, nej, det var ikke, jeg vil fandme på jagt. Okay? Men altså, så bliver betalt for det, ikke? Altså, når man ser folk, de tager ned til Polen og betaler 25, 30, 40.000 kroner for at skyde en kronhjort, og jeg bliver betalt for at gå rundt og skyde 10-12 stykker om dagen, jamen, hvor svært kan det være? Så det, du siger, det er, at det er ikke bare et job, det er en passion? Ja, sure. Jeg jager i Spanien, jeg jager vildsvin, og fylder fryseren op. Det er min favorit. Det smager sgu godt. Og ellers så jager jeg i Australien og New Zealand. Jeg er aldrig i Afrika og så du jager ikke for at hænge trofæer på væggen? Nej, jeg har kun et gevir ud af måske 600, som jeg har taget med. Og et fra et vildsvin, og en fra en tar, og en fra en gems. En af hver færdig arbejde. Har du nogen holdning til den industri, der er omkring at tage ned og skyde storvildt og hænge det op på væggen? Nej, det har jeg. Jeg vil sige, at... nu er der så meget krybskytteri på næsehorn og elefanter for øjeblikket, det er jo en sørgelig historie. Men i de steder, for eksempel i Kruger National Park, der er der en overflod af elefanter, ikke? Og de smadrer naturen også, ikke? Men nu er der kommet det her i verden, du må ikke skyde en elefant. Men de steder, hvor man så får en... Altså, der er også sindssyge elefanter, der er sindssyge mennesker, det ved vi alt om, ikke? Og hunde. Så er der også elefanter, der bliver skubbet ud af flokken, og det hedder, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, det hedder en rogue elephant på engelsk. Og de kan jo gå ind og smadre majsmarker og landsbyer. Jamen, de skal jo bare væk. Og i stedet for, at man så bare går ud og skyder dem, så kan man lige så godt få en eller anden europæer eller amerikaner, der gerne vil betale 80.000, 100.000 kroner for at skyde sådan en elefant. Og for de penge kan man holde mange flere elefanter i live. Men du er ikke en af dem. Nej, jeg er ikke en af dem. Din passion for jagt, den har jo bragt dig over alt i verden. Og du har gået på jagt, siden du var meget ganske ung. Men i dag, der skal vi simpelthen prøve at belyse nogle af de sådan... helt vilde historie, synes jeg i hvert fald. Der er blandt andet et, hvor du er på abejagt. Hvor er vi hen i verden her? Der er vi i Mexico, nede i staten Chiapas, på grænsen til Belize og Guatemala. Og der bor de sidste meget indianer, der stadig lever af at gå på jagt og har lidt majs. Og de bor inde i junglen. De kalder sig La Candon-indianerne, og de bor i noget, der hedder La Candonia. Og de spiser ligesom jeg. Hvis det kan bevæge sig, så kan det ædes.
Og de spiser så alt, hvad de kommer i nærheden af. Og de har kun salonrifler og bue og pil. Og det er jo altså svært at... Jo mere, hvad skal vi sige, simple og primitive våbnet er, jo sværere er det, jo dygtigere skal du være for at få noget at spise. Det er klart. Så vælger du så at sige, når nu pakker jeg en rygsæk, og så tager jeg ud til dem. Ja. Ind og finde, ind og leve med dem, ind og jage med dem. Jeg kan godt lide at jage med se folk. Vi kalder dem indfødte mennesker, ikke? For det er jo i sit simpleste, der er det den rigtigste jagt, for de går ikke ud, fordi som man nu for eksempel gør i Danmark og skyder 30 udsatte fasaner, ikke? Det er jo sådan lidt. Det kalder jeg ikke rigtig jagt, vel? Men de mennesker, der går ind, og hvis de ikke får skudt noget, så får de sgu ikke noget at spise. Så de jager, og de jager hårdt, og de jager længe. Og det kalder jeg rigtig jagt. Men hvorfor var det vigtigt for dig at prøve at gå på jagt med dem? Jeg vil gerne lære lidt, og jeg vil gerne være bare nysgerrig. Og det er spændende. Det er spændende at gå på jagt med mennesker med meget simple våben. Fordi, altså, når man kommer med en kaliber riffel, der kan lægge alt ned, så er det sjovt, man går ind med nogen, der ikke har de der våben. Så der pludselig sker noget med vildsvin og sådan noget, så har de sgu ikke rigtig noget at forsvare sig med, hvis der vildsvin, der bliver rigtig sur. Det gør de sjældent. Men jo mere primitiv våbnen er, jo bedre jæger skal de være for at overleve. Hvad er det så, I skal ud og jage her? Alt, hvad der flytter sig. Det er simpelthen. Men da jeg kom ind igen, det tog meget lang tid at finde landsbyerne, fordi jeg havde mødt dem ude, hvor de store solgte sådan nogle buerpils, souvenirs ude ved en eller anden ruin, hvor der kom mange turister. Og så spurgte jeg dem så, igen med intertalsproget, hvor de boede. Så sagde de, når du ser os, så ved du, hvor vi bor. Ikke? Og det tog mig fandme lang tid. Jeg kørte ind så langt, jeg kunne få min bil ind. Og så begyndte jeg at gå af sporene, der førte væk derfra, og så... Ej, det tog lidt tid at finde det, men så begyndte jeg også at se bare fødder i mudret aftryk. Så viste det noget på rette vej, for det var de sgu det eneste, jeg ikke havde sko. Og så fulgte jeg bare dem, og så kom jeg til landsbyen, og så var det bare derudad. Og så var jeg så heldig, at den første gang på vejen, jeg besøgte dem 5 gange, der havde jeg hørt en brøleabe fra sporet, jeg gik på. Så da jeg kom derned, så kunne jeg jo så fortælle dem, og min fotograf der, som var mexikaner, og kunne så tale spansk til dem. Der var mange af dem, der ikke kunne forstå. Men så kunne jeg jo gøre den her. Så vidste de, det var en tjango, så vidste de, det var den brølabe, og så var der bare derude af næste morgen. Og så tog jeg dem hen, hvor jeg hørte dem. Og så overtog de så ledelsen, og så gik vi op og i bjergene. Og så var du accepteret her? Det var det fandme tro. Og nu tager du så med dem her ud og jager brølaber. Ja. Hvordan foregår det? Ja, så du går ud i mørket, for der er meget aktivitet, som hos alle dyr, de er jo sultne om morgenen, ikke? Så når første lys, så skal du helst være på pladsen. Og vi hørte brøleaben. Men inden da, der kom vi så over nogen, der hedder edderkoppeaber, eller den femlæbede abe. Og det, den har en lang hale, den bruger lige så meget halen, som fødder og hænder. Og dem så vi først. Og så skød vi nogle af dem, eller de gjorde. Jeg ville ikke skyde dem, men jeg havde mit jagtgevær med. Hvorfor ville du ikke skyde? Jeg synes, det var deres jagt. Jeg kunne have gjort det meget lettere med det våben, jeg havde, men det var deres jagt. Og du var med som observatør? Dem. Ja, det kunne du godt kalde det. Men jeg vil gerne se, hvordan de jagede dem. Og jeg vidste jo godt, hvordan folk, der sparer på ammunitionen, de er. Jeg er med mange indfødte mennesker, ikke? Og dyr lider jo ikke, vel? For de har jo ingen sjæl. Så du kan jo såre dem, dyrene. Og det tager de sig ikke af. Så venter de bare på, at de drætter om for at spare en enkelt. Kugle, ikke? Så jeg havde mit med sådan lige for en sikker skyld, og en af brødlaberne, den aflidede. For de sad bare og ventede på, at den skulle få blød. Det var sgu ikke det. Det var ikke lige dig? Nej, det skulle lige mig. Altså, bare vi har nogle billeder af de her aber, og det ser jo så lidt forkert ud i vores øjne, at det er det, de spiser. Men det er jo bare en anden form for mad. Det er jo det. Hvordan smager sådan en abe? Som små børn. Hvordan smager det? Det skal jeg lige vide. Små børn, det kunne man være race. Jyder, de er jo sejere, det ved du godt, ikke? Ja, det ved jeg. Sådan er det. Det er så du skal ikke spise jyske børn, det er fandme, det er ikke sagen. Hvordan nej, smager det? Ved du hvad, de bruger så meget damme. Chile, det er ret populært hos dem derinde, ikke? Og så, det får jeg så mange medicamenter, men det smager vel. Ged, hund, derhen af. Hund, det har du også smagt? Masser. Jamen, jeg taber lige mailet her om. Det er jo bare fordi, det er sådan noget, man ikke er vant til at spise. Men nu kommer jeg hjem fra sådan en jagt. Altså, hvor mange aber har I så med jer? Jeg tror, den der er det 4-5. Og hvad gør man så? Ja, så svider man dem lidt over bål for horn af den, så man kan få lidt abe-bacon. Og så bliver de ristet. Noget af det bliver skåret småstykker ned i en stor gryde med alle de gode ting og sager.
Og det andet, det bliver lagt op på sådan en trægrin, og der ligger de så og ligner Kleopatra henslægt. Så. Og så er de klar, ja, så spiser man det hele. Alt? Råbestof? Råbestof. Ja. Men det er noget med, at I faktisk også er ude på en anden jagt, hvor I er ude og jagte sådan en lille krokodille. Hvad sker der? Jamen, det var en fejltagelse. Men på den måde, altså, de er jo fantastiske i junglen, ikke? Oppe i kanopine, trætoppene, der er masser af dyr, der lever deroppe, som faktisk ikke har meget kommunikation med jorden. Og deroppe, der går de, som det var på en landevej, så går de op på de her tykke grene. Og så gik jeg jo med dem, ikke? Og fuck. Ikke? Og hvor langt er der ned her? Ja, 10-15 meter. Uden noget, altså man har selvfølgelig ikke noget sikkerhed eller noget. Man går bare? Ja, man går bare. Og så prøver man at følge okay. Så godt, man kan. Og så griner de af en hele tiden, når man bliver skvat. Men så jeg på et lille vandhul, der så en krokodille, der lå på en træstamme. Og så pegede jeg på ham bare for at lige sige, at jeg har set den, ikke? Så troede han, at den skulle skyde, så han vender sig bare lige om og plukker den. Og så falder den ned fra træstammen. Og så sagde han, så skal vi ud og hente den, ikke? Men han kunne ikke svømme. De kan ikke svømme derinde. De kan ikke svømme? Nej, de kan ikke svømme. Jamen, det har de ikke meget brug for. Jamen, de lever da klods op ad floden. Ej, jeg mistede en sø også. Men floden er ikke så dyb der, men det er lige meget. De går i vand til knæene, og der foretrædes der alt deres vaskeri. De og så er det svømme. Nej, men jeg har lært mange af drengene at svømme derinde, da jeg var der. Jeg kom der meget. Men den der krokodil, så tænker jeg, at man skal jo ikke skyde noget. For jeg har spist krokodil i Australien. Jeg synes ikke, det er den store kulinariske, men det er jo sådan, det er bare at sige. Dannet af, det har jeg også spist, ikke? Det er mad? Ja, det er mad. Nej, men oppe i Nordterritoriet, der er krokodilfarme. Der sælger man crockburgers og efter Crocodile Dundee og alt det der pjat, ikke? Men nu den her krokodil, den er så skudt og ligger nede i vandet. Ja, så skal man ikke bare ud til spille, vel? Nej, det blev også det, jeg mente. Men han kunne ikke svømme, men så må det jo være mig. Og så svømmede jeg ud og dykkede efter den. Det var ret dybt. Men prøv at høre, jeg er simpelthen nødt til at forstå noget. Du hopper i stedet, hvor de indfødte ikke hopper i, efter en krokodil. Ja, det er fordi, de ikke kan svømme. Hvad hvis krokodilen havde en ven? Jamen, det var det, jeg begyndte at tænke på senere. Da jeg var dernede, for man kunne næsten ikke se så langt frem her, ikke? Og så lå jeg dykket dernede på 4-5 meter imellem grene og træstammer og sådan noget, og så kom jeg til at tænke på, fuck, har den oldefar? Men det var har lidt sent. Familie? Ja. Det var der altså ikke. Det fandt jeg ud af senere, for jeg gik hele vandhullet rundt bagefter, og der var altså ingen slæbespor af store haler. Men du kunne have risikeret også, måske, at den ikke var 100% død? Jamen, det var den heller ikke. Hvad så? Ja, det var ikke ret stor. Jamen, det var kun sådan her, ikke? Altså, det er en babykrokodil, kan man sige. Hvad gjorde du så? Ja, jeg snuppede den jo. Og så svømmede jeg op med den, og så fik vi krokodil i tomat om aftenen. Hvorfor skal det hele være så ekstremt i dit liv? Skal du ikke bare slå dig ned og få dig et parcelhus og en kone og nogle børn? Jeg har haft 3 koner. Det var sgu ikke lykken. Det var ikke lykken for dig? Nej, så har jeg set alle mine venner få børn, og så har jeg også tænkt, at det gider satme mig. Så kan jeg jo ikke rejse, vel? Og jeg har rejst lige siden jeg var, ja, 17. Nej, der tog jeg til København. Det var en stor ting, jeg var en lille bunderøv over for Randers, ikke? Det var fandme noget, der vi noget. Jeg kan huske inde på Rådhuspladsen, det var første gang, jeg set en elevator. Den kørte op og ned i 3 timer med mig. Og du tænkte, hvad er det her for noget? Hvad er det her? Noget, der kører op og ned? Nej, nej. Men har du aldrig følt dig rodløs? Altså, at du ikke hører til et sted? Nej, det gør jeg. Hvor hører du til? Nej, jeg føler mig rodløs. Du føler dig rodløs? Ja. og er det en god følelse for dig? Det ved jeg ikke. Altså, der skal ske noget. Ikke? Altså, ja, det der, du siger med parcelhus og sådan, og så går på arbejde hver dag, ikke? Og så får en månedsløn, ikke? Og så... Det skal du ikke. Jeg er uddannet i ØK med slips og nålestribet på. Er du det? Ja, og efter de 3 år, så sagde jeg aldrig mere, men jeg endte med at gøre det igen og være befragter i US Shipping. 1 år i Australien. Og derefter, så var det altså slut. Det skulle du ikke? Nej, altså, hvad følte du med på et eller andet show? Med sådan en jakkesæt på, hvordan havde du det så? Ja, der var jo ingen patronbælter, der fulgte med. Nej, men det var jo bare... Det skulle man jo have, ikke? Så er det jo ikke. Men jeg ville bare ud. Og opleve noget? Jeg sagde til min mor, da jeg var 12 år, der kom hjem fra en fisketur på Gud, når hun havde ikke fanget havøret. Så sagde jeg til mor, jeg rejser lige så snart jeg kan. Nu skal vi altså om på den anden side af jorden. Vi skal en tur til Laos, hvor du også har været, og har været sammen med nogen, der bor oppe i bjergene. Ja. Prøv lige at fortæl, hvad laver du her? Jamen, det var fordi, jeg så den her film, der hedder Dommedag Nu. Ja. Eller Apokalypse Nu med Marlon Brando og hele det der, ikke? Og det var mange stammerne. Og så begyndte jeg at undersøge lidt, hvad det var. Og det går ikke tilbage til CIA. De havde 40.000 monks under våben i krigen i Indokina, som vi kalder Vietnamkrigen. Det var det ikke. Det var også Laos, det var også Kambodja. Vi kalder det Vietnam. Der var 40.000, som CIA havde givet de rigtig gode ting og sager. Og så fik amerikanerne, de holdt jo ikke deres løfter. Men jeg fandt, det var interessant. Det er krigerfolk. Og de kom nok fra
Mongoliet, man ved det ikke noget. Måske 10.000 år siden, der gik de ind i Kina. Genghis Khans folk. Genghis Khan, de vidste lidt om krig. Men de er ret så farlige, ikke også? Jo, for dem, der ikke kan lide dem, eller de ikke kan lide det, vil jeg nok sige, der kan de godt. Ja, ja. Altså, hvordan kunne du lige vide, at de kunne lide dig? Det kan alle. Nej, men hvis man bare går ind på deres betingelser. Jeg var der flere gange, det var spærret af vejen af militæret, fordi der var altså lidt skydning op stadigvæk. Efter at amerikanerne forlod dem, så kunne de passe sig selv, så blev der skudt mange, mange tusind. Man regner med 15.000 tog til fange og skød. Og der var lige så mange, der flygtede. Jeg tror, det var 25.000, der flygtede ind i Thailand. Og så bor de nu i Pennsylvania i USA. Det må fandme være lidt af et kulturschok. Men hvordan får du så, altså hvordan, så tænker du, dem skal jeg derind og besøge. Hvad gør man så? Ja, så sørger man for at komme ind. Nej, så bestikker man sig igennem til soldaterne, der står vagt ved vejene. Her må du ikke komme. Så giver man bare dem nogle dollars, og så kravler du igennem, så har jeg en mand med. Hvem har du bestukket her? Soldater. Op til oberstniveauet. Så du bestikker dem alle sammen? Ja, de skulle have lidt alle sammen, ellers er der bare en, der siger nej, så kan jeg ikke komme videre, så har jeg jo spildt alle de andre penge, ikke? Der var flere vejspæringer, så man kommer ind igennem junglen. Og så tager de der, så tager obersten eller de andre, nej, nej, de bliver bare der. Jeg kommer selv. Okay, du kommer selv. Med min tolk. Hvis... Hvad går man så ind? Kommer man så ind sådan her med hænderne overhovedet, siger, gør ikke noget? Nej. Eller hvad? Nej, man køber et par pakheste, og så fylder man kurven, hænger på siden, op med cigaretter, sukker, slik. Alle de gode ting og sager. Klogt. Tyggegummi og alt sådan noget. Nej, tyggegummi, nej, det er sgu ingen til. Men cigaretter, det er international møntfod derude. Marlboro, man, han er gud. Hvad siger de så? Nu kommer den blege mand her, undskyld, jeg kommer til at sige det, men nu kommer en blege mand gående herinde igennem jungen. Jeg kommer altså med en lokal, jeg har mødt nede derovre, jeg sælger opium. Det her, det er jo den gyldne trekant, så de har aflået meget opium deroppe, ikke? Det har nok været nede at sælge, jeg har nede og købt nogle små ting, de har ikke ret mange penge. Men da vi kom ind i landsbyen, så ham, der førte os med op med pakhesten og alt det der, han stod så og råbte til dem, men de har lukket dørene i alle de her hytter. De vidste ikke, hvad, for de tror på ånder, ikke? Og onde ånder, de kan komme forklædt som alting. Så du kunne og der var ingen af dem, der havde set en europæer før. Og så fik de fat i en gammel dame, og hun havde den ene grav, ben i graven og anden på en bananskal. Hun var altså rigtig gammel. Og hun kom så hen, og jeg havde en kvindelig fotograf med, og så gik hen og rørte ved hendes bløde hår og sådan noget. Så kom hun hen og hævde i mit hår, ikke? Og så sagde jeg, af for helvede. Og så smilede hun der tandløs smil. Hun havde set to europæer før, sagde hun, nede ved floden. Det fik jo igennem oversættelse. Så det har været før 1954, da smed de franske mændene ud efter slaget ved Dien Bien Phu. Så hun var fandme gammel. Men det har hun set, og så går hun så og siger, ja, det er rigtigt nok, det er mennesker, det er ikke ånder. Kom indenfor. Ja. Hvordan blev du så indkvarteret her hos dem? Hos ham, der var chef, han der kom ud og talte. Han kom stadigvæk ud med en stor forlader i hånden. Han var ikke helt glad i situationen. Men så ved oversættelser og sådan noget. Og så kom... bare cigaretter. Ja. Kartonger. Ja. Og så kom de her store taler, som man har i Sydøstasien. Jeg er meget glad for, at du har valgt at komme til min landsby, og nu er du under min beskyttelse, og jeg håber så videre frem i tiden, at bedre relationer mellem vores to landsbyer, og jeg kom jo også fra en landsby for dem, ikke? Så videre. Og så holder jeg en lille tale og siger det samme, og hvis du kommer til mit land, så skal jeg beskytte dig, du skal ikke være bange for noget, og så videre. Det er sådan meget, meget, meget formelt. Og så lidt, så begynder man at snakke mere privat. Og så får du lov at sove ind i deres huse? Ja, selvfølgelig. Hvor skal jeg så? Ja, det ved jeg ikke, men det kunne godt være, at du fik at vide, at du kunne slå dit telt op over hjørnet. Nej. Sådan er det ikke. Sådan er det ikke, når man rejser i de der landsbyer. Det er alle steder i verden, der bliver man inviteret ind. Det er jo gæstfriheden, den er jo bare sådan. Det er den jo overalt, ikke? Men mødte du så det her... Altså, var de farlige? Jeg vil fandme ikke gå i krig mod dem, det kan jeg godt love dig. Hun tager den franske fremmelion i nakken. Hvorfor ikke? Jamen, de er krigere. Der er krig. De lever i krig. De har været i krig i 10.000 år. Børnene, jeg tror ikke, de lærte at skrive ret meget. De havde sådan nogle sort tavler. Der kunne de så med et lille krit og sådan noget. Men ellers, lige så snart de kom ud, så stod de med små armbryster og øvede sig. De har skydekonkurrencer hver dag. Og de er jo altså ikke mere end to hundelorter høje. Så har de en lille børnearmbryster. Så, som altså, de vokser, hvor, så får hvor gamle de er de børn, der står med våben? 3-4 år, så starter de. Jo. Der er også børn, der kommer hjem med gevær på skulderen og har været på jagt, og de er 7-8 år gamle. Det er jo også kun her, man har alle de her sjove love, ikke? Altså. Jo, men det der, det, altså, man, du kan jo ikke stole på et barn på 3 år, altså specielt ikke med et våben i hånden. Ja, det er også armbryster. De små armbryster, de kan godt skyde igennem en våd avis, men det er jo det, de skal bare lære at ramme målet, ikke? Det er det, de står derfor. Men så bliver de større og større armbryster, som barnet vokser og bliver stærkere og stærkere, ikke?
Og sådan en armbryst, den dræber altså et vildsvin, ikke? Men når børn er til 12 år, så har de det rigtige. Og så går de på jagt. Og vi har faktisk et foto, hvor du er med dem på jagt. Hvad er I på jagt efter? Vildsvin. Vildsvin? Ja, vildsvin. Og hvordan foregår det? Ja, det foregår, at de har nogle hunde, som jeg ikke synes var en skid ved at sammenligne med de vildsvinhunde, jeg har i New Zealand. Men det er lige meget. Jeg holdt hunden, så det skulle forstyrre jagten, men det var den, der sådan begyndte, vi kunne se, at der er noget, ikke? Så pludselig hørte vildsviner. Så holdt jeg køderen, og så sneg makkeren sig tættere på, og så skød han den her med en bambuspil i halsen. Det døde den ikke af, men da hunden hørte alt det der, så stod jeg, så havde jeg ikke en hund i hånden mere, så havde jeg en bund hår, så skred den. Og så gik den her sådan hen og engagerede vildsvinet, og så holdt den fast i vildsvinet. Og så kom jeg hen i samme øjeblik, så skød han så ned i halsen med en pil mere, og så er der mam. Og du havde også altså pil her? Nej, jeg tog ikke noget. Jeg vil se dem gå på jagt. Jeg du, vil ikke bare, jage. Du gør ingenting? Ja, nej, jeg vil bare se dem. Jeg var velkommen til at hjælpe med at bære vildsvinet så, hjem. Men er det ikke usædvanligt altså, at jage med armbryster? Jo, man gør det jo nogle steder. Jeg har da lige købt mig en, jeg skal til at bruge i New Zealand næste gang. Det må man godt derude, det må man ikke her. Men, og hvorfor det? Altså, og kan du med hovedet bruge prøve noget mere. For at prøve noget mere. Jeg er med bur og bil, ikke? Og jeg er med fuldautomatiske våben, der er jo skytte på en helikopter. Og bare for at prøve noget nyt. Jeg er også jeg er med spyd ind i Australiens ørken med de indfødte derinde aborigines. Og sådan der. Kommer du der primært for altså, at lære noget jagt af dem, eller kommer du for at møde dem? Jeg kommer for at møde dem. Jeg tror ikke, de kunne lære mig meget om jagt. Jeg kunne lære dem en hel masse, sikkert. Men de vil jo ikke bruge, de her jo altså AK-47 Kalashnikov, dem her de jo liggende i grotterne, der vil de ikke bruge til jagt og bruge ammunitionen. Det er til den næste krig, som de er helt sikre på kommer. Så der glemmer de alle de gode ting og sager. Altså umiddelbart så lyder det som om, at man at der ikke skal meget til at udløse en konflikt. Altså, det... Nå, hvis de vil lade dem være i fred, så er der ingen problemer. Og du føler dig du er aldrig utryg her? Ej, du skal ikke være bange for ind i junglerne, altså det er da farligt at gå en tur ned og strøje kl. 2 om natten, når der er fuld af rækker over det hele. Der husker jeg det sgu da ikke. Hvorfor skulle de gøre mig noget ondt? De venligste mennesker, de flinkeste mennesker, dem møder man sgu i bjergene. Og man kan næsten sige jo mere. Hvad vi kalder primitive, de er, jo flinkere er de, ikke? Og for dem er jo også en oplevelse, der kommer en bonderøv fra Dronningborg. En vildmand? Nej, man kommer ind og hilser på dem, ikke? De har aldrig set en europæer før. Altså børnene, det var jo morsomt. Asiater har jo ikke kropshår, ved? Ret meget. Du ser jo ikke mange kineser med pluskæg, vel? Altså har de heller ikke hår på benene. Så de små drenge efterhånden, det bliver lidt modigere og lidt modigere. Så elsker de jo, når jeg står og snakker med hinanden, så sniser op, jeg er i korte bukser, så lige får fat i et hår på benene og hive det af. Og gjorde du så skræk, eller? Ja, det gjorde jeg. Så jeg begyndte med, så kiggede jeg jo på dem, ikke? Men så bliver de jo bare ved, at det var morsomt. Du har lavet nogle... Altså, du har gjort de mest vilde ting i dit liv. Nu har jeg jo læst i dine bøger. Du er blevet angrebet af slanger, hvor du ikke vidste, at du havde fået et slangebid. Ja. Og du har slået vildsvin ihjel med de bare næver. Nej, jeg slår ikke ihjel med de bare næver. Jeg fangede det med de bare næver. Prøv lige at fortælle, hvordan gør man overhovedet det? Fordi vildsvin er jo et farligt dyr. Lad os bare sige det. Det er det jo ikke. Det er jo kun noget. Det er kun det, når folk kommer hjem. Det er ligesom alle bøfler i Afrika, de angriber dig og alt det der. Det er jo bare bullshit. Det gør de jo ikke. De er jo ikke farlige. Hvis du irriterer dem, og jeg har været op og slås med et vildsvin, som flåede mit ben op og sådan noget. Men det var min egen skyld. Og du siger, de ikke er farlige? Jamen det er de jo ikke. Hvis jeg ikke har skudt på den og såret den, og sendt mine hunde efter den, så har jeg jo aldrig kommet i kampolage med den. Vel, så har den bare listet forbi derinde og kigget ned. Så når der kommer en bunderøv, så er den gået videre, og jeg går videre. Men da jeg jagede den, så har den jo alt muligt ret til at gå efter mig, når jeg prøver at dræbe den med en kniv. Ikke? Man skal jo have lov at forsvare sig for pokker. Men ellers, dem ude i Australien, dem fanger vi levende. Og hvordan gør man det? Ja, man har hunde, og de engagerer dem så. Der er altså rigtig, rigtig mange vildsvin, og det er ude i ørken og semi-ørken, halvørken, ikke? Og så ser man en flok, man mener, har den en størrelse. Man gider ikke gå og slå de små ihjel, for det fylder jo ikke noget. De bliver solgt per kilo. Og så pusser man hundene på dem, og de ved lige, hvad de skal. Det er det eneste, de skal. Så løber de efter dem og får fat måske i ørerne på dem eller i snuden. Og mens de skændes, slås, så går du ind bagfra, får fat i bagbenene, og så flipper du dem om, og så ligger de på ryggen, og så er de faktisk forsvarsløse. Og så, ja, du kan sige, du svinebinder dem. Så det et bare... bagben til ja. Et forben, og et forben kryds over, videre efter de næste. Lige snart du har fat i dem, og det der, så løber hundene videre. Der må der ryge en hund i svinget der også. Der ryger mange. Ja, de bliver angrebet. Hvad med mennesker? Ryger der mennesker i svinget? Det har jeg ikke hørt om. Men jeg kan også sige dig, at når du først har været inde og fået fat i en stor orne,
Og den er så tung, du faktisk næsten ikke kan flippe den. Du bare står der. Hvor tung er den? Op til 125 kilo. Og så vejer det lidt. Det er ikke en stor, men den er stor og flip. Ikke? Ja. Og det gør du enig mand? Ja, ja. Men så ved du også bagefter. Du behøver ikke tage hospital for at vide, om adrenalinpumpen virker, for det ved du. Får du stadig bukkefeber, altså efter alle de her år på jagt? Sker det? Ja, når jeg er riffen. Ja, når man går efter noget, man gerne vil. Ikke? Nu går jeg ikke og skyder hænder og sådan noget mere, undtagen jeg er sulten. Men hvis der er et eller andet, man gerne vil. Hvis det er en, der har snydt en. Ikke? Altså, min største jagt, det var bare en 400 kronhjort. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg var efter i New Zealand. Og til sidst så fik den skød den på 2-3 meters afstand. Der havde jeg sgu dårlig samvittighed bagefter. Det var ligesom, vi er blevet venner, ikke? Jeg har været efter den så mange, ja, så var der sgu ingen grund til det. Jeg skulle bare have sagt hænderne op eller bukserne ned, og så var han løbet. Og det har været det samme som at skyde ham, ikke? Men det der med det platoniske forhold. Der mangler lige det der. Se, jeg er jo ikke for at dræbe, vel? Jeg dræber for at have jaget. For mig er der en stor forskel i det der. Ikke? Men der er tit, jeg lader riflen blive hjemme, og så tager jeg stemmeren 400 mm på, som en kanon, og så ud og fotografere. Så for dig er det, fordi det er det er spændingen, det er det at kunne snise op på den. Ikke? Når man har skudt så meget, som jeg havde, altså hvis jeg så en hen på 30 meter, men jeg kunne også se, der var andre måder, så skød jeg den ikke derfra. Så prøvede jeg at komme ind på 5-6 meter. Ikke? Og det er jo, der kommer spændingen, ikke? Og der kan du altså få bukkefeber til sidst, ikke? Når det... Hvad er det næste eventyr i dit liv? Min næste eventyr er det her liv. Lad os nu se. Ja, der er planlægninger. Jeg har tænkt mig at tage til Iran og gå på jagt dernede efter vildsvin. Der er nogen her. Jeg er til en muslimske lande. Der får vildsvin lov at leve lidt længere end andre steder. Og jeg har hørt, der i Iran, der skulle der være rigtig, rigtig meget. Og så har jeg tænkt mig at tage til Nordterritoriet igen, hvor jeg er i bøfler før. Og der er også nogle dyr, jeg ikke kan skyde i New Zealand. Der er axis-dyr, axis-hjorten fra Indien, og der er rusa-hjorten. Så det har jeg tænkt mig sådan, og så besøge nogle venner rundt om og gå lidt på jagt med dem, hist og pist. Det lyder altså som et fedt liv. Rodløst liv, men også fedt liv. Fedt, ja. Fedt, fedt. Og tak skal du have, fordi du kom og ville fortælle om det. Selv tak. Hej. Og til alle jer derhjemme, der er selvfølgelig rigtig meget mere eventyr på programmet allerede i næste uge. Vi ses.